Hej Pokémon fans, og velkommen til min kanal. Jeg er Game Over, og jeg streamer som regel World of Warcraft, Diablo, Hearthstone, Heroes of the Storm og Overwatch. Men nu er det nu. Pokémon Go er på vej ud, og jeg har tænkt mig at varme lidt op til det. Og jeg har tænkt mig at lave en komplet walkthrough gennemgang af Pokémon Red, Gold og måske også Yellow, inden det når udkommer. Jeg har tænkt mig at streame på min iPad og så recorde det på min computer. Så den gang jeg startede med at spille Pokémon Red, der var der det der hed Game Boys, som vi sad og spilte dem på. Og de så sådan her ud. Der er en gammel Nintendo Game Boy. Og så kom der nogle lidt mere handy, som Game Boy Pocket, som er lidt mindre. Og så lidt senere hen, så kom der det, der hedder Game Boy Color. Og så efter Game Boy Color, der kom der Game Boy Advance, som ser sådan her ud. Og det er sådan set de Nintendo'er, jeg har. Som sagt, så det er alle Game Boys, som jeg ejer, og hvis vi kigger på dem, så virker de alle sammen. Og man kan faktisk se, at der er sket en rimelig stor udvikling siden den første Game Boy her, den udkom i 1989, faktisk det år jeg blev født. Hvor det så udviklede sig fra at være store klodser til at faktisk være en Game Boy Pocket, som er lille, som man kan have med overalt. Og det næste skridt, det er så Game Boy Color, hvor spillene begyndte at få farve på. Og ikke kun være sort-hvid, som de to herovre spiller med. Der er to Game Boy Color, og så har jeg en Game Boy Advance her også. Så har jeg set nogle af de Game Boys, vi sad og spillede Pokémon på i sin tid. Så har jeg også nogle spil, jeg vil vise jer. Og hvis vi kigger på de første tre spil, der udkom, så har vi Pokémon Red. Ja. Og vi har Blue. De kom sammen. De kom i 1999, så jeg har været omkring 9 år, da de udkom. Der sad jeg og spillede på den store, gamle, klodsede Game Boy her. Og så er jeg over efter i 2000. Der kom der Pokémon Yellow. Og meget kort efter, så kom der Pokémon Gold og Silver. Og det er min Pokémon samling af spil til Game Boys i hvert fald. Så udover det, så lavede Nintendo også et Pokémon-spil til Nintendo 64, som faktisk tillader dig at spille din Game Boy-spil på Nintendo 64 via sådan en her, som hedder Nintendo 64 Transfer Pack. Og den gør sådan det, at du tager et spil, tager røde, og så sætter du det ned i her, og så putter du det op i håndtaget på din Nintendo 64. Og så kunne du spille dit Pokémon-spil på fjernsynet. Men til det spil her, der kan du kun spille rød, blå og gul. Hvis du skal over og spille silver og gold, så skal du have fat i det, der hedder Pokémon Stadium 2. Det tillader dig at spille de to spil her. Men som sagt, så de gamle Nintendo-spil her til de gamle Game Boys, det er meget dårlig grafik, og det er svært at se, hvad der foregår. Så derfor har jeg tænkt mig at livestreame Pokémon-spillet på min iPad. Og hvordan man kan spille Pokémon på sin iPad, det vil jeg komme lidt mere ind på nu. Som sagt, så kan du, spille Nintendo-spil på din iPad eller iPhone, uden at jailbreak den.
Ja, du hører rigtigt. Du behøver ikke at jailbreake din iPad eller din iPhone for at kan spille Nintendo-spil. Lige nu der sidder jeg med min iPad, som du kan se her på skærmen. Og jeg bruger Reflektor 2 til at streame. Det er en software, som koster en lille smule penge. Jeg vil prøve at vise dig, hvordan du selv kan spille Pokémon på din iPhone eller iPad uden at jailbreak den. Det du skal gøre, det er, at du går ind i Safari. Der. Nu er jeg inde på den, men nu går vi lige over den igen. Så går du op i browseren, og så søger du på i emulator. iEmulators.com. Så er du faktisk inde på siden. Og så hvis du læser det første her ved home, hvor der står Apple Store Exclusives, bla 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 bla, AirShoe. AirShoe, det er også det, du kan bruge til at kan livestream med, og til at kan optage din telefon med. Lige nu der bruger jeg Reflektor 2, og så livestreamer jeg via XSplit. Men man kan også bruge AirShow og optage skærmen på sin iPhone eller sin mobiltelefon, hvis man vil spille spil. Men vi skal faktisk ned til den, der hedder den blå aller nederst. Her. If you want a more permanent solution to your emulator needs, consider getting a Build Store account. Okay, så du skal ind og oprette en Build Store account. Og det er ikke noget fusk eller fup. Det virker. Jeg har selv spillet rigtig mange spil via BuildStore. Når du trykker der, så nu har jeg så betalt og oprettet en konto på BuildStore, så jeg kan simpelthen gå ind og downloade de her apps her, som Game Boy Advance og Gear Boy og Game Boy Color og også hernede Super Nintendo, SNES. Og så videre. Det er rigtig, rigtig fedt. Så det synes jeg, du skal gå ind og oprette en konto. Og når du har oprettet en konto og betalt, jeg tror det koster $10 eller sådan noget. Omkring 100 kroner danske. Så det er ingenting. Det er en rigtig god investering. Så går du ind i appen, efter du har downloadet den. Den ligger hernede. Der. Og det du så du skal gøre, nu har du simulatoren til Game Boy Color eller Game Boy Advance, men så skal du have nogle spil. Vi skal først lige ind i settings. Øverst venstre hjørne, tryk på det lille tandhjul. Og så scroller vi ned til homepage, hvis jeg lige kan finde den der, homepage. Og så går du ned i custom og skriver freeroms.com. Det vil sige, at når du trykker på forstørrelsesglasset, så kommer den på freeroms.com. Og så herover i venstre side, der kan du se din Gameboys emulators spil, som de har. Og vi går så ind på Gameboy Color. Og vi trykker på P som Pokémon. Og så kommer alle spillene op til Game Boy Advance, som du kan downloade til din iPhone eller iPad. Og den Pokémon Gold version, jeg downloadede, det var, nu skal vi finde den til jer. Og du kan se, der ligger den. Der ligger næsten alle Pokémon-spil, både Pokémon Red, Pokémon Leaf Green, Silver. Der ligger også alle de utraditionelle Pokémon-spil, som Conquest og noget i den stil. Den jeg downloadede, det er den, der er lige her, der hedder Pokémon Gold Version. Jeg har allerede Pokémon Go, så derfor så tager jeg den blå version herop.
Så kommer jeg ind på, hvor man kan downloade spillet, og der står der så hernede Pokémon Blue Version, og så står der fil, starts, og så står Direct Download Will Appear in 4 Seconds. Så jeg skal lige vente de der 8 sekunder, det tager for den. Og så kan jeg simpelthen trykke på Direct Download. Og Download. Og så kan jeg lige give det et navn, og det hedder Pokémon Blue Version, så det er helt fint for mig. Når den så er downloadet, så trykker du på Done. Og så har du den liggende herover til venstre i din liste. Og så kan du begynde at spille. Så trykker du bare på dem. Og så kører det. Og som du kan se, så virker det. Det kræver kun, at man investerer omkring 100 kroner, så kan man spille stort set alle spil på sin iPhone og iPad via simulatorerne. Jeg vil foreslå dig, at du downloader Pokémon Gold, og så følger min gennemgang af spillet. Så hvis du rigtig gerne vil spille Pokémon, så synes jeg, at du skal subscribe. Skråstreg abonner og giv mig et like, for der kommer rigtig mange videoer om Pokémon og walkthrough, og når Pokémon Go kommer, så begynder jeg at streame der. Tak for nu.